Mikkel, hvordan har man det, når man lige har udlignet til 2-2 mod Juventus i kampen sidste minut? Jeg har det for fedt. Det er stor begejstring for mig og for hele holdet, at vi får sådan et godt resultat mod et stort hold. Det er super fedt. Hvordan oplever du kampen ellers? Jeg oplever den som en første halvleg, hvor de er under kontrol. Anden halvleg, hvor vi får kæmpet os ind i kampen og får sat os på spillet. Mig og Brandur derinde, så synes jeg, gør det rigtig godt derinde, og hele holdet gør det rigtig godt. Det er fantastisk, den måde, vi arbejder på. Det er det. Hvordan var det at møde selveste Juventus? Nu skal vi huske på, at det stadig er en kamp som alle andre, men selvfølgelig. Der er noget ekstra prestige i den her kamp, og det er selvfølgelig stort. Det er stort, alle har været fuldstændig klar til den her kamp. Det er rigtig dejligt at møde sådan et stort hold. Hvordan var niveauet, synes du? Det synes jeg var over 19 liga i hvert fald. Klart over. Det var selvfølgelig højt niveau, men jeg synes, alle kunne følge med. Stort set hele kampen. Så det er meget positivt, synes jeg. Nu har jeg fået et bedre indblik af, hvor er det, vi står som hold. Så jeg synes godt, vi kan være med. Det er jo noget helt nyt for jer, det her UEFA Youth League. Hvad kan I bruge det til? Jamen, vi kan bruge det til en del. Både udvikle os som spillere og som hold. Vi udvikler os hele tiden mod sådan nogle store hold her, så vi ikke kun møder nogle indhold derhjemme, hvor vi nogle gange kan være lidt undermatchet. Så altså, vi udvikler os virkelig som spillere ved at spille de her kampe. Og hvordan bliver det at skulle en tur ud i det store Europa og spille mod Galatasaray, Real Madrid og Juventus selvfølgelig? Det bliver rigtig fedt. Det er noget, vi glæder os til. Så det ser vi frem til. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.